Så skal jeg lige over min kode, laver en change til min plejliste. Så laver vi lige en kommentar igen her. Pushet. Branch deploy playlist, sådan der. Nu sker der noget. Jeg skal bare lige have den til at være færdig, tror jeg. Site is live. Så går jeg over på min split test ting. Nu håber jeg. Yes, nu får jeg lov. Så main får 50% og playlist får 50%. Så 50% af mine besøg på siden, der er jeg på den ene branch, og de andre 50% er jeg på den anden branch. Og sådan gælder det for alle, der besøger. Så jeg starter simpelthen testen her. Start. Sådan der. Så står der running. Og nu kan jeg prøve at gå ind på min side og se, om der kommer nogle resultater hernede. Play music. Det var herovre. Nu lader den lige køre færdig. Vi logger lige ind. Og... nej, det er der egentlig ikke. Men det kunne jeg have lavet. Nej, jeg kan se det på Netlify, når jeg stopper min test, så kan jeg se det derinde. Så jeg bladrer lidt rundt på min hjemmeside, og så lukker jeg fanbladet her igen, og så går jeg ind på hjemmesiden igen og ser, om jeg skulle være heldig at ramme den anden branch. Og det kan jeg så selvfølgelig ikke se endnu, før jeg stopper min test, så får jeg noget statistik at se. Der. Lad os prøve at stoppe testen nu. Nu har jeg været inde på min hjemmeside 2 gange. Stopper min test. Nå, okay, det får split testing is off. Det vil sige, at den stoppede nu. Men I kan jo prøve at lave 2 forskellige branches, hvor der rent faktisk er nogle synlige forskelle, noget I kan se, og så teste af ved at gå ind på siden flere gange. Det er ikke nok bare at trykke Ctrl+F5 eller bare F5. I skal lige lukke fanbladet og så gå ind på adressen igen. Så hvis I har 2 branches, hvor der er noget en synlig forskel. Det kunne for eksempel være, at den ene er i light mode, og den anden er i dark mode. Det kunne være en meget sjov ting at teste af. Så får man det 50% af tiden light mode og 50% af tiden dark mode, når man kommer ind på siden, når jeres test kører. Så prøv det! Ja, recapper lige, hvad fanden det var, vi gjorde. Jeg gik ind under site changes her, eller site settings. Trykker på build og deploy, bladrer ned til deploy context, edit settings, og så tilføjer jeg den eller de andre branches, jeg gerne vil have med hernede. Jeg behøver ikke tilføje main, for den er allerede som production branch. Så jeg tilføjer den hernede og trykker save. Og som de også skriver i deres dokumentation, vi kan også skrive navnet på en branch, som endnu ikke findes på GitHub endnu. Det kan vi godt. Trykker save. Jeg trykker bare cancel her, men trykker save. Og så går vi ind i vores kode, og så laver vi den branch, hvis ikke den allerede findes. Og så laver vi nogle ændringer på den, og pusher den til GitHub. Når den bliver pushet til GitHub, så går Netlify i gang med at lave et build af det, af den branch, sådan at vi både har vores production branch, men jeg har også den anden branch. Den bliver også buildet. Og så går jeg så ind i Active Split Testing her, og starter min test. Ja. Og så længe testen kører,
så vil den dele trafikken mellem de to branches, eller flere branches, hvis man har tilføjet flere branches. Så man kan også lave en ABC-test, hvis man vil det, eller en ABCDEFG-test, hvis man vil det. Men udtrykket hedder bare AB-split-test. Det er ordentligt. Ja, men det er så planen. Det skal I sidde og lege lidt med nu. Lav to forskellige branches, som har nogle synlige forskelle. Altså jeres main branch, og så lav en ny branch, som har en eller anden synlig forskel, som I ved, I kan se, når I går ind på siden og kigger. Det kan for eksempel være en stavefejl et eller andet sted, eller noget andet. To forskellige login-knapper, sådan at main branch login-knappen, den ser ud på en måde, og jeres anden branch login-knap ser ud på en anden måde. Det kunne være det, I tester. Og så sæt det op og kør det her. Det er ideen i hvert fald. Så, leg med det. Drømte jeg om en løsning på Elisabeths problem? Nej, det gjorde jeg sgu egentlig ikke. Men vi kan godt lige kigge på det sammen med Elisabeth igen, for lige at se, om vi kan fejlfinde nogle ting. Det kan vi lige gøre her bagefter. Yes. Men I andre, arbejder bare videre. Og jeg ringer dig op, Elisabeth. Jeg skal lige gemme videoen og lægge den ud på YouTube. Men ellers, så knokler vi videre. Ja. Vi ses i morgen tidligt, de damer og herrer. Vi har ikke noget her i eftermiddag, så I arbejder bare resten af dagen, og så ses vi igen i morgen tidligt, 8:10. Og husk, at det er en kort dag i morgen, vi slutter kl. 12. Eller 11:30.